hedder Mads, jeg arbejder hernede på Holrika i Randers. Jeg kan godt lide at være smed, fordi det giver nogle udfordringer, og det er nogle nye ting hele tiden, store ting. Jeg har været lærer i 3 år indtil nu, og er færdig til næste år i juli. Jeg arbejder nede på Holrika i Randers, Rustvæk, som I kan se. Vi laver store tanker til virksomheder, til Arla og forskellige steder. Er smedeuddannelsen noget for dig? Så tag en snak med Tradium.